Det der vil jeg gerne tale til dem om kristendommens verdensepoke. Jeg tror ikke, at der er så forfærdeligt mange mennesker, der helt til bunds kender kristendommen. Men kristendommen er i virkeligheden det sidste udviklingsstadium, før dertil på mennesket skal opfylde bestemmelsen om at blive til mennesket i Guds billede. Og det vil de måske synes er meget mærkeligt, men det er jo fordi, at så kender de ikke kristendommen. Kristendommen spænder ikke blot over tiden fra Jesu fødsel eller fra hans forkyndelser, men strækker endnu længere tilbage. Den er blevet bebudet længe før han blev født. Vi hører om det første gang, da Gud siger til Abraham, i din sæd skal alle jordens slægter velsignes. Alle jordens slægter skal velsignes i Abrahams sæd. Vi ved, at Abraham, det var en god mand. Han var parat til at ofre, hvad det skulle være for guddom. Vi ved, at han var parat til at ofre sin elskede søn under den prøvelse, han kom ud for. Det var jo allerede en stor opfyldelse af kristendom. Men vi har set, at den begyndte og blev der, altså der, og ligeledes, at den så blev forkyndt igennem jødedommen. I hele jødedommen var der jo en forventning om en frelser, der skulle komme. En ny verdensepoke, der skulle komme. Profeterne talte jo om denne verdensfrelse. Og vi ser, at jødefolket var jo også de første folk, der begyndte at tro på én sand Gud. De andre folkeslag rundt omkring jøderne troede jo på flere guder. Og vi kan også gå længere tilbage. Der har jo eksisteret mange kulturer inden for menneskeheden. Men alle disse kulturer, de har været med til at skulle føre menneskene frem til skabelsen i Guds billede. Naturligvis er alle disse mennesker, der således har eksisteret før kristendommen, før jødedommen, har naturligvis at disse mennesker ikke fuldført deres udvikling her på kloden. De har måtte fuldføre deres sidste stadier på andre kloder. Man må jo vide eller lære at forstå, at der er masser af andre kloder, hvor udviklingen ligger højere end her, og ligeledes hvor den ligger lavere, og hvor den også er på samme stadium, som vi har den her. Når væsenet udvikler sig til et stadium, hvor de ikke kan få den fornyende næring og tilfredsstillelse på den klode, hvor de lever, så er der ikke nogen tiltrækningskraft til dem under reinkarnationen. De må fødes der, hvor betingelserne eksisterer. Det er ikke blot menneskene, men det er også dyrene. Men så skulle der til sidst komme en udviklingstilstand her på kloden, hvor menneskene kunne nå det færdige stadium. Kunne her på i fysisk materie blive til mennesket i Guds billede. Denne epoke er nu kommet takket være kristendommen, altså takket være Jesu fødsel og den forkyndelse, som det var hans opgave i menneskene, og den væremåde, han præsterede. Kristi væremåde er i alle situationer modellen for det fuldkomne menneskes væremåde. Han var et væsen, der har oplevet den sidste udviklingsepoke på en anden klode, hvor han oplevede den store indvielse, eller den store fødsel. Således han blev menneske i Guds billede. Og så kunne han dermed blive modellen for de jordiske mennesker. Han kunne fødes her i verden, og med sit liv fuldstændig være i kontakt med det, der var livets mening. Det ene ting kunne han ikke være i kontakt med. Han måtte have en krop, der hørte denne verden til. I hans egen verden, der var der jo en fysisk organisme, der passede for Kristi væremåde. Det er endnu ikke krammet her på jorden, men det vil kramme nu i den nye begyndende epoke. Denne nye begyndende epoke, den vil altså bringe menneskene mere og mere over i humane tilstand. Vi ved jo, at den længe har udviklet sig humane foretelser. Der er mange slags forsorg, hjælp til gamle, hjælp til syge osv. Men det vil udvikle sig videre således, at der kommer den tilstand,
denne nye kultur, denne verdenstilstand, som er bebudet i form af den nye himmel og den nye jord. Vi ser, der mangler ikke heller på bebudelser her. Det skal blive til en jord og en hyrde. Det vil altså sige, at alle verdens mennesker skal blive samlet om den samme oplevelse af Guddom, den samme oplevelse af sandheden, den samme oplevelse af guddommelig verden. Det skal alle verdens mennesker nu nå i den nu begyndende epoke, som absolut vil have skille sig ud fra det, vi har oplevet. Efterhånden vil den skille sig mere og mere ud og blive til en fredens epoke. Vi ser det på mange områder, hvordan der arbejdes bagved. For nu er menneskene modtagelige for den sande kristendom. Den sande kristendom er ikke det, som er blevet fundamentet for denne epoke her, og som bevirkede, at de, kunne komme ud i denne materialistiske tilstand. Det var jo det her, denne opfattelse af, at Kristus, han var kommet til verden her, for at lide for de synder, vi begik. Altså Gud var jo en straffende Gud, der var et streng og forlangte, og sådan og sådan, det skal opfyldes, men det kunne mennesket ikke. Og så mente man, at Kristus ham var kommet for den med sin korsfæstelse, der har han lidt for de synder, menneskene havde begået, og den de ville komme til at begå. Bedre opfattelse havde man ikke, man havde ikke bedre evne, og det var jo en afsporing fra det virkelige. Men den ville jo aldrig have fundet sted, hvis menneskene på dette tidspunkt havde haft den udvikling, de har i dag. I dag har de altså den udvikling, så intet andet kan hjælpe dem end videnskab på det åndelige område, videnskab på det kosmiske område. Og der vil det Kristi være måde, som dengang man ikke forstod, som dengang man tog fejl af, fordi man følte, at man kan ikke være som ham. Han er jo en Gud, der. Det er da umuligt for vi andre at være sådan. Og så kom man ind på, at man kunne få noget. Og vi når det. Man har ikke stor forståelse af lidelsens natur. Man har ikke forståelse af, at det var nødvendigt. Det var et gode. Det var kun nogle kroppelige gode, men ånden, den voksede og voksede igennem tilstand. Og voksede videre frem til det nuværende stadium, hvor mennesket nu går ind. Det er ikke blot nogle værker, men det er hele menneskeheden. Den går nu ind i en epoke, hvor de store kræfter arbejder på at samle alverdens mennesker til et folk, til en nation og til en Gud og en væremåde. Men hvordan kan det ske? Det kan ikke ske ved. Det kunne aldrig ske, så længe menneskene i øst havde sin opfattelse, mennesker i vest havde sin opfattelse, mennesker i nord og syd havde været sin opfattelse. Det kunne ikke ske. Men hvordan kan man få menneskene til at få den samme opfattelse? Det sker, det kan man ikke få til at ske, men det kan naturen få til at ske. For den giver menneskene erfaring. Den fører menneskene i øst, og menneskene i vest, og menneskene i syd og nord. Og efterhånden får de samme erfaringer, de samme viden, samme oplevelser, de samme kendskaber. Og disse kendskaber udløses så i slutverset, at Kristi væremåde, det er det fuldkomne menneskes væremåde. Det er den, der er livets mening. Det er den, Gud talte om, da han sagde, at lad os gøre et menneske i vort billede efter vor lignelse. Det er Kristi væremåde. Han blev den model, som han var. Sådan skal alle mennesker blive. Altså det skal blive det videnskab. Ikke noget, den mener, eller det selskab mener, eller den religion mener. Men det skal være noget, videnskaben siger. Videnskaben konstaterer en kendsgerning. Den må blive kendsgerning for alle mennesker. To til to, det er fire. Men det er det også på. Det er det både for kristne, muhammedaner og alle andre mennesker. Der vil det blive fire. Således må også de store sandheder blive det samme for alle mennesker, men det kan de ikke blive, så længe man har forskellige meninger,
Man tror, det der er sandhed. Man tror, det er sandhed. Eller noget andet er sandhed. Men når man forstår den rigtige sandhed, når den åbenbarer sig, hvad den ikke kan undgå at gøre, for det er det, der sker igennem erfaringen under lidelserne, der åbenbarer sig, så kommer jo indstillingen til at komme ind i et højere tilværelsesplan, til at komme til at leve på en anden måde, og så bliver det til videnskab. Og det er det der menneske, åndsvidenskaben er født. Der eksisterer en hel analyserække, tilgængelig for den almindelige intelligens, kan kontrolleres af en sådan intelligens. Den viser på alle områder, hvordan alle naturens principper er inkarneret til Kristus. I modellen for Rehrenmund. Den viser disse, den analyserække, det verdensbillede, det viser, hvordan at det er en videnskabelig sandhed, at man skal være til glæde og velsignelse for alt levende. Det viser, hvordan dette at elske Gud over alle ting, og sin næste som sig selv, er alle lovets fylde. At denne lov, den arbejdes det på, helt ned i mineralriget, frem i planteriget, frem i dyreriget, og i menneskeriget, der bliver den til fuldkommenhed. Alt er baseret på at føre de levende væsener til denne tilstand, at være menneske i Guds billede. Når det bliver til menneske i Guds billede, så får det lov til at opleve kulminationen af lys i den materielle verden. Dernæst, så får det lov til, eller altså der er det, så er det færdigt med denne verden. Så får det lov til at fortsætte i de allerhøjeste verdener. Men det er ikke gangen til de højeste verdener. Det er naturligvis dette, at man først bliver et med Gud. Så længe man ikke er det, der må man være her. For at sige her, mærker man, når man ikke er et med Gud. I alle lidelser, i alle sorger, i alle bekymringer, i al frygt, der er det udtryk for, at man ikke er et med Gud. At det menneske, der er ikke med Gud, det er jo ikke med det hele. Det forstår det hele. Det forstår sine fjender, såvel som sine venner. Og det stråler for disse fjender. Med kærlighed, lige så godt som det står for sine venner. Det har overhovedet ingen fjender. Det er jo noget, vi selv bestemmer. Vi kan ikke bestemme, at andre har os til fjender. Men vi kan bestemme, at jeg, der er ingen andre, der er mine fjender. Det kan vi bestemme, og det bor i det fuldkomne menneske. Det har i sig denne tilstand. Det er frugten af den sæd, som blev født i Bethlehem, og som nu kom til udtryk i Jesu væremåde, og som igennem 2000 år har udviklet menneskene, ført dem frem ad, og ført dem også ud i det materielle stadium. Hvordan kunne kristendommen føre dem ud i det materielle stadium? Det kunne den, fordi den gav ingen oplysninger om reinkarnation. Det skulle den ikke. Den gav oplysninger om det enelige. Derved kunne mennesken ikke få den rigtige forklaring på livets mysterium. Den måtte man have de mange liv. Vi ser, at det er ikke fordi Kristus ikke vidste det. Han vidste det glimrende. Men det var ikke, det skulle mennesken ikke have. For så ville det liv som i Østen blive ved med at være. Så vil de ikke rigtig komme ned i materiet, så vil de blive ved med at være noget religiøse. De vil ikke rigtig få fuldstændig give sig hen i materiet. Men netop ved, at kristendommen var bygget på denne måde, så måtte det andet med, at mennesket til sidst fuldstændig hengav sig til materiet. Og derved kom til at opleve kulminationen af mørket. Opleve, hvordan man ikke kan klare sig, uden at have forbindelse med de højere verdener, uden at have forbindelse med Gud. Og derved bliver måden til så at kunne lykke til den endelige kristendom, der hvor den er blevet til videnskab. Åndsvidenskaben er ikke åndsvidenskab, hvis ikke den på alle punkter bekræfter Jesu bjergprædiken. Der hvor den gør det, der er den i kontakt med livets mening. Og der hvor menneskene søger at opfylde Jesu væremåde, har ham til model, og vil gøre ligesom han, i de særlige daglige situationer,
Der er den nye kultur allerede begyndt. Der er den ved at skabes. Det er det, Kristus kalder himmelrigets rige. Og det er jo det, når det kommer frem, det er jo altså den sande kristendom, den sande guddommelige væremåde, den sande kærlighed til næsten. Når den kommer rigtig frem i alle mennesker, jamen så er det jo en helt anden tilværelse. Den er jo ikke til at kende igen. Mennesken er blevet til engle. Mennesken er blevet til guddommelige væsener. Så er det jo en ny materiel verden. I hvilket den materielle administration af værdierne er tilgængelig for alle. Ingen lever på andres bekostning. Og når denne i det himmelrigs rige er inde i mennesket, så er det jo en helt ny åndelig opfattelse. De er ikke med Gud, den åndelige verden. De er ikke med den. De lever i kontakt med livets største lov. Ja, se på denne måde, siger man, så læser jeg den nye verdenskultur allerede indbygget. Altså det sidste stadium af den kristne verdens epoke. Den har altså gennemgået tre store stadium. Jødedommen, det gamle testament, det var jo det første stadium. Så kommer det nye testamente, det var det stadium af kristendommen, hvor den materielle tilstand skulle udvikles. Og nu kommer det tredje testamente, det er åndsvidenskab. Sådan vil danne grundlaget for menneskets videre udvikling, og vil garantere, at de inden for denne epoke kommer til at blive et med Gud.